Godmorgen og velmødt til morgensang her i det nye år 2025, og glædeligt nytår til jer alle sammen. Jeg håber, I er kommet godt ind i det. I dag skal det handle om at ordet skaber, hvad det nævner. Og det skal handle om sne. Og så skal det handle om en af vores allerstørste digtere, som har sat sig mange spor, og som er kendt langt ud over landets grænser. En digter, som på torsdag kunne være fyldt 90, hvis ikke hun var død for en del år siden. Så hende skal vi også have markeret. Da vi havde den sidste morgensang før jul, der var det måske nogle af jer, der kunne huske, at der dvælede vi lidt ved de to ord, som er gennemgående i mange af julesalmerne, nemlig ordet fred og ordet fryd. Det fredfyldte og det frydefulde. Det er to så gode ord, synes jeg, at det næsten er synd bare at efterlade dem der som overskrift for julen. Så måske kunne vi sætte dem som to ord, vi kunne tage med os ind i det nye år. Det fredfyldte og det frydefulde. Derfor skal vi begynde med en sang, der er så frydefuld som noget. Det er en morgensang eller en morgensalme. Den er skrevet af Grundtvig. Og det frydefulde pibler frem alle vejene, imellem alle linjerne. Det står med rene bogstaver ordet fryd eller afledning deraf 3 gange i løbet af de 7 vers. Men der står fryd hen over det alt sammen. Hvad er det nu, der har gjort Grundtvig i sådan et frydefyldt humør? Jo, det er, at den nye dag er kommet til os. Den signede dag, der bryder frem af havets skød, som fødes ud af havets skød, som fødes ud af mørket. På samme måde, som Grundtvig gør opmærksom på, at vor Herre julenat blev født også ud af mørkets skød. Og så laver han sådan en analogi mellem de to. Dagen, der bryder frem, og Jesu, der fødtes ind i verden. Det er livet, der bryder frem. Det er det liv, der aldrig nogensinde mere kan gå til grunde i kraft af Jesu fødsel, siger han. Til evig nu skinner livets lys for gamle og så for unge, synger vi med ham. Og der stiger en tak, som lærken, der synger over marken. Sådan må vi takke for det, for det er det velsignede. For morgenstunden, den har guld i mund. Som guld er den årlige morgenstund, når dagen opstår af døde, siger han. Men aftenstunden er også livlig, for livet er overvundet også der, og opstår også der af døde. Og så har han jo det sidste prægtige vers. Så rejser vi til vort fædreland, som han siger, ikke? Skulle man i en sen nattetime, en søvnløs nattetime, der hvor man er så forsvarsløs, der hvor alle de mærkelige tanker og vildfarne tanker kan komme til en, som man ellers, når alt er lyst og man er vågen, sagtens kan holde ud i strakt arm. Skulle man der i sådan en nattetime pludselig blive anfægtet af den der dødsangst, så prøv at synge det vers. Skriv det af, læg det under hovedpuden, så I kan tage det frem, om hvordan man der skal tale med venner i lys vitale, hedder det der, på den anden side af den grænse. Og så kan man ligge der og komme i tanke om alle dem, man har derovre på den anden side af grænsen. Hende og ham. Nå ja, og ham der. Sikke en fest, der vil blive. Og så falder man dejligt i søvn med tanken på alle de mennesker, der var, som stadigvæk lever i en, fordi man tænker på dem. Nummer 1. Den
Så har vi virkelig fået sunget dagen frydefuldt i gang. Der findes landskaber, hvor det fredfyldte og det frydefulde er til stede på samme tid. Der er ikke mange af de landskaber længere. En gang kunne man finde det ude på heden, hvor der var så stille, samtidig med, at der var den der stille fryd. Men nu kan man nærmest ikke komme ud på en hede, uden man kan se tegn på mennesker, der sådan rejser sig lodret op. Elmaster, vindmøller, eller hvad det nu kan være, der bryder horisonten. Men måske kan man, hvis man tager ned til Vadehavet, hvor alt er så fladt, måske kan man dernede finde den der fred, der også rummer det frydefulde. Dernede, hvor landet er så fladt og himlen derfor så høj, hvor der ikke er frit for lyde, for der er lyde midt i alt det fredfyldte af alle de dyr, alle de fugle, der hører til dernede i landskabet. Dernede boede Jens Rosendal. Nu er det et år siden han døde, men han er her på mange måder stadigvæk, fordi vi har sangene. Han overvintrer i sangene. Ligesom alt det, han fortæller om i sangene, bliver ved med at være og bliver til stede og kommer til stede, hver gang vi synger om det. Om landskabet, landet, der drejer nu mod solen. Det farveløse landskab, der om natten er helt gråligt, som bliver til farverigt landskab, når solen begynder at lyse på det alt sammen. Og vi bliver filtret ud af drømmenes garn, som han skriver i den sang, vi skal synge nu, som har nummer 15. Ordet skaber, hvad det nævner, sagde Grundtvig. Der er skabelseskraft i ordet, det ved vi. Hvis vi siger noget længe nok, så bliver det sandt. Vi har sagt i mange, mange år, at det var Dalgas, der udbrød de berømte ord, hvad ud af tabe skal indad vindes. Og så er det blevet Dalgas, der har sagt det, men det er slet ikke Dalgas. Sådan er der meget, der skabes i ordet. Spørgsmålet er så også, om ordet ikke kun skaber, hvad det nævner, men om det også er muligt at genskabe det og bevare det og fastholde det, der allerede er blevet opslugt af det faktum, at alting har sin tid. Vi ved jo, at vi siger, at et menneske, det dør først helt den dag, der ikke længere er nogen, der taler om det. Sproget, ordet skaber, hvad det nævner. Vi overlever kun fordi vi bruger ord, siger Inger Christensen, forfatteren Inger Christensen, i et digt fra
1969. Vi overlever kun fordi vi bruger ord. Det kan forstås mangetydigt, sådan som meget af det, hun har skrevet, kan. Der er noget gådefuldt over det, og derfor bliver vi ved med at søge hen til det. Det er Inger Christensen, der på torsdag kunne være fyldt 90 år. Hun døde den 2. januar 2009, 14 dage før sin 74-års fødselsdag. Men hun er her i den grad stadigvæk. Hendes værker oversættes, hun læses, og værkerne genudgives. Så hun er stadig i sproget. Vi overlever kun fordi vi bruger ord. Det kunne måske også sådan stå som overskrift på et af hendes allermest berømte værker, Sommerfugledalen. Eller måske kunne de ord, som hendes gode ven og kollega, den østrigske forfatter Peter Waterhouse, har sagt om hende et sted, måske kunne de også være en nøgle til at forstå Sommerfugledalen, den digtsamling. Han sagde nemlig om hende engang: i Inger Christensens værk berører livet og døden hinanden på en sart, en uanselig, upræsentøs og umiddelbar måde. I Sommerfugledalen, der er der netop både det levende og det døde til stede. Den hedder et requiem, denne sonetkrans, som det jo er. Den består af 14 sonetter, som er bundet sammen i en krans på den der sirlige måde, som man kan binde sonetter sammen på. En sonet består jo af 14 linjer, 2 kvartetter, 2 tercetter, altså 4 linjer, 3 linjer og 3 linjer. Og hun har lavet det så viseligt her, at den sidste linje i en sonet bliver til begyndelseslinjen i den næste sonet, hvor den sidste linje så bliver begyndelseslinjen i den næste. Og sådan bindes de sammen i et cyklisk forløb, hvor det hele bindes sådan rundt. Det er jo sådan en måde at overtrumfe det endelige på, ikke? Som er lineært, men det cirkulære, det er noget, der fortsætter. Så i formen har hun faktisk allerede vist, at vi lever ud over døden i kraft af ordet. Når der nu er 14 linjer i en sonet, så er der jo så 14 sonetter her for at få bundet dem sammen i kransen. Og så er der mestersonetten til sidst, den 15. sonet, hvor hun har taget alle begyndelseslinjerne fra alle de 14 digte og sat i den samme rækkefølge hele vejen ned. Det rimer, og det passer, og det giver mening. Stramt, struktureret. Hun forsøger i sin digtning at efterligne de matematiske systemer, som hun har set, der findes i naturen. Fibonaccis talrække, den der, som det gyldne snit også er bygget op efter. Alt det prøver hun ligesom at mime ind i sin digtning. Ikke for bare at lave sådan et stift system, men for at på samme måde som naturen bygger blade og vind og alt muligt op. På samme måde tænker hun, hvis man kan bygge digte op på samme måde, kan de måske vise noget om verden. Måske kan de så på den måde blive som verden. Det er det, hun prøver at digte ind. Prøv en gang at høre her den 7. sonet fra Sommerfugledalen, og mærk, hvordan forgængeligheden og livet netop står så tæt og fint og sart sammen. Og foregøjler universets tåbe sig selv, at der er andre verdener til, hvor guderne kan både gø og råbe og kalde os tilfældigt terningsspil. Så mind mig om en sommerdag på Skagen, hvor engblåfuglen under paringsflugten fløj rundt som himmelstumper hele dagen med ekko af det blå fra Jammerbugten. Mens vi, der bare lå fortabt i sandet, så talrige, som nu kun 2 kan blive, fik kroppens elementer sammenblandet af jord, som havs og himmels mellemting. 2 mennesker, der overlod hinanden et liv, der ikke dør som ingenting. Det er fredfyldt.
og frydefuldt på samme tid. Det er sådan, at man næsten ikke nænder at blade videre, vel? Det siges, at en rigtig god bog, det er sådan en, hvor man bare bladrer den ene side efter den anden. Page-turner kalder man det. Det er en succes, når en bog er sådan, siger forlagsdirektørerne. Men Inger Christensens gode ven, Peter Waterhouse, gør opmærksom på, at det er helt omvendt. Et værk, et litterært værk, er en succes i det øjeblik, man slet ikke kan komme væk fra en side, men bare bliver der, og ikke ønsker sig noget andet sted hen. At man ikke ønsker mere, jo mere man ser. Som Inger Christensen siger i den sang, vi skal synge nu, som hun også skrev i 1991, samme år som Sommerfugledalen, mens jorden driver roligt rundt. Og her er også en lille hilsen til Grundtvig, ordet, der skaber, hvad det nævner, hvor hun siger, har ordet skabt, hvad det har sagt, forunderligt som solens magt. Og mærk, hvordan der er sådan en rytme i sproget her. Det kan godt være, at vi ikke forstår det alt sammen, men man bliver ved med ligesom at dvæle i det, fordi der er noget smukt, som vi kender et eller andet sted fra, uden at kende det. Måske er det fordi, det mimer de former, vi kender, uden at vide, hvilke talforhold, der ligger til grund for det. Nummer 117.
Inger Christensen siger, at alle substantiver er meget ensomme. Kan I se det for jer? Står bare der helt alene. Ordet silke, for eksempel. Det kan være, at silken den er blå. Så er der fået et adjektiv til. Så sker der allerede lidt mere. Inger Christensen siger om adjektiverne, at alle adjektiver er meget hjælpeløse. De har aldrig rigtig noget i sig selv. De må dag efter dag klynge sig til alle de substantiver, de kan finde. Men verberne, alle verber, de er meget medgørlige. De bliver til af sig selv, i det bevægelsen bliver til. De bevæger sig og lader sig bevæge. De er meget åbne, og de har let ved at blive til flere og flere. Det tror jeg, Jeppe Aakjær kunne skrive under på, hvis han havde levet, mens Inger Christensen havde levet. For er der noget, Aakjær elsker, så er det udsangsordene. Og han kan simpelthen få dem til at yngle og blive til alt muligt, og han bruger dem helt ud i alle kroge. Derfor, da Aakjær fyldte 60, så var der en, der havde digtet om Aakjær sådan her. Tak, Jeppe Aakjær Sivensak. Vi wister dig en særlig tak, fordi du duet har vort bord med mærkelige udsagnsord, som dels sprang frem af bondens sjæl, og som du dels har lavet selv. Det sidste er ikke rigtigt, for han kunne simpelthen vise, hvor han havde fundet alle de her forskellige udsagnsord, han brugte. Udsangsordene er med til at give det fart og bevægelse. Sneflokkene, de kommer vrimlende. De kommer trimlende her over digerne. De knyr ud af himlene. Det ryger ind af sprækkerne. Det duver dybt i dønningen. Det omtrimler. Og det klaprer. Der er så meget fart. Indtil vi kommer over i verset med gammelmor. Og når vi nu skal synge, så kunne vi godt lige sætte tempoet ned, så vi virkelig får tegnet hende i tempo. Og gammelmor i klokkerne. Og der husker jeg lige, det er ikke fordi hun sidder nede under uret, vel? Det er fordi hun har sådan en masse uldskørter på, og dem kaldte man klokker i gamle dage. Det kan I godt se for jer, så er det sådan en klokke. Der sidder hun i sine uldskørter, sine uldstrømper og det grå hår under huen, indtil det hele kommer op i sving igen. Det er nummer 272. 272. Sne er sådan en forunderlig størrelse. Det siges, at der findes ikke 2 snefnug, der er ens. Det gør der måske. For man kan måske, hvis man er rigtig heldig, så kan man finde ens snefnug, hvor krystallerne er fuldstændig ens, ser ens ud. Men nede på molekyleniveau, der er det så godt som umuligt at finde 2 snefnug, der er ens. For jeg ved, et snefnug, det dannes jo, når et lille støvkorn, noget fra universet måske, eller pollen, eller et eller andet, kommer flyvende et eller andet sted i verdensrummet, så dannes det der ved, at
De små bitte vandmolekyler sætter sig omkring den der urenhed. Og et enkelt lille snifnuk, der kan der være op til 10 i 18 vandmolekyler. Og et vandmolekyle er ikke bare et vandmolekyle, fordi det består af vand, eller det består af ilt, og det består af brint. Men brint findes i den her sammenhæng i 2 forskellige former. Så I kan godt se, at det kan ganges op i alt muligt. Og så dertil kommer tilfældighederne, som også er med til at danne snifnuk. Så det kan godt være, at vi kan finde ens snifnuk, men vi kan ikke finde identiske snifnuk. Og så prøv at tænke, hvor mange der er. Det er jo helt utroligt. Ordet skaber, hvad det nævner. Selv en sommerdag, hvor sveden hagler ned af os. Hvis vi så kommer til at tænke på en bestemt sang, og siger linjen hen for os, der er ingenting i verden så stille som sne, så kan vi mærke det. Og så bliver vi lige så stille, som sneen kan gøre os. Den kan virvle som hos Åkær her, men den kan også være så stille og tys. Nummer 271. For nogle år siden havde vi en del vintre i træk, hvor der slet ingen sne var. Og man begyndte at fundere over, om det ville blive ved med at give mening at lave julekalendere, hvor der var masser af sne. Og så bladrede man igennem alle vintersangene, og der stod sne i dem alle sammen. Ordet skaber, hvad det nævner, ja, men alligevel ikke. Og så opstod der et ønske om, at man måske kunne få nogle sange med, hvor der slet ikke stod noget med sne. Og det benspænd, synes Stine Pilgaard, som bekendt, kunne være rigtig, rigtig spændende. Så hun prøvede ligesom at lave en ny vintersang, hvor hun bruger nogle nye billeder, nogle andre billeder, og hvor der så overhovedet ikke skulle være noget som helst sne. Men hun blev indfanget af det til sidst, fordi det aller sidste ord i den sang, der står simpelthen sne. Det går nok smelte sne, men alligevel, vinter er sne. Sådan er det. Det er en sang, hvor den der trøstesløshed, som godt kan gribe en, er foldet ud på talrige, underfundige måder i digtet. I det 3. vers, der siger hun, januar holder en handske i hånden. Og det er sådan et sjovt billede, for I ved godt det der med, hvis man har en handske i hånden, man kan kaste en handske i ringen, så udfordrer man en modstander, ikke? Man kan også tage handsken op, så tager man udfordringen op.
Vi ved ikke, om januar er i gang med lige om lidt at vil kaste handsken og give en udfordring, eller om januar står og holder handsken, fordi den er grebet. Et eller andet sted er vi måske der midt imellem. Januar kan være en udfordring. Men januar er jo også noget andet. Og januar ender jo på et eller andet tidspunkt. For lige om lidt, så bliver det forår, og januar vinker og drager af landet. Natten bliver kortere dag for dag, for foråret findes, og alt kan ske, når blomsterne vågner i smeltet sne. 266. Stine Pilgaard har et sted sagt, at det er faktisk ikke, fordi hun slet ikke bryder sig om januar, at hun har skrevet den her sang. Det var bare, fordi hun blev sådan lidt trodsig, da hun fik øje på alt det der med alt det sne, der var alle vegne. Så ville hun gerne lave sådan et modsvar. Dybest set, så holder hun faktisk meget af januar. Hun skriver sådan her om januar. De nøgne træer. Verden, der virker åben, som var den tegnet op med en tynd blyantstreg. Den helt særlige måde, vintersolen kan skinne, når den strejfer istapperne, så de glinser fra tagene. For mig er januar en begyndelse. Et nyt år, der ankommer med håb og muligheder. Et præludium til foråret, der strejfer vinteren lige inden de udskifter hinanden, siger hun. For foråret findes, og alt kan ske. Der er så meget, der ligger i svøb,
og bare lige venter. Og hvis vi giver tid, så kommer det nok. Måske selv drømmene går i opfyldelse. I sne står urt og busk i skjul, siger B.S. Ingemann. Giv tid, giv tid, giv tid, piper den lille fugl. Så måske kommer det alt sammen. Det nye år er her i hvert fald. Ventende står det der. Nu må vi bare gå ud i det. Med det fredfyldte og det frydefulde. Nummer 269. 269. Det var morgensangen for i dag. Tusind tak, fordi I kom så mange endnu en gang og var med til at synge dagen og året godt i gang. Der er morgensang igen om 14 dage. Det hedder den 28. Gør det ikke det? Jo, det må det gøre. 14+14. Den 28. januar. Ha' det rigtig godt indtil dag, og tusind tak for i dag. Og jeg skåde sammen.